Velkommen til Ida Lederforum Nordjylland. Jeg er jeres formand heroppe. Mit navn er Søren Hertel. Vi har smøget ærmerne op og bestræbt os på at lave et fint program til jer her til efteråret. Nogle af arrangementerne er selvfølgelig allerede gået i gang eller afholdt, men jeg vil nævne et par stykker af de, der kommer senere her på efteråret. Det første er 7 gode vaner. Det er en appetitvækker på Stephen Coveys De 7 gode vaner, med indblik blandt andet i initiativ og ansvar og balance i hverdagen. Og det bliver afholdt den 3. oktober i Ingeniørhuset. Det andet, jeg vil nævne, er Blue Ocean Strategy, hvor I får indblik i begreber om Blue Ocean og lejlighed til at afprøve redskaberne. Samtidig får jeg også et indblik i, hvordan Jyske Bank har brugt Blue Ocean-strategien. Det afholdes den 24. november. Begge arrangementer kl. 17. Endelig vil jeg gerne nævne vores samarbejde med 2 andre arrangører her i Nordjylland. C3, som er de tidligere civiløkonomer. De har blandt andet den 2. oktober et arrangement om karriere og samliv, og den 6. november gør op med 5 fejl-strategien. Den anden samarbejdspartner, vi har, er Folkeuniversitetet i Aalborg. De har en forfærdelig masse arrangementer om ledelse her i efteråret. Spændende arrangementer, som I kan se mere om ved at gå ind på deres hjemmeside, som hedder fuaalborg.dk. Tilmelding til arrangementerne ved C3 og Folkeuniversitetet foregår til Helle i Aalborg eller Lotte Helve i København, og I kan kun få rabat ved at tilmelde jer igennem Ida. Ved C3 kommer I med til samme pris som C3's medlemmer. Ved Folkeuniversitetet er der en rabat i forhold til den udbudte pris. Velkommen.